Hvad så derude? Markus her. Jeg skal læse til mit lillebror. Så jeg ligger og snakker med to venner, ikke også? Prøv at holde kæft en gang. Jeg sidder lige og laver YouTube-video, ikke også? Ja, ja, det gør jeg. Ja, lige nu gør jeg. Bare lige for at give YouTube et indblik i mit liv. Hjælpe? Hvad vil hjælpe? Kan ikke hjælpe. Kan ikke hjælpe. Hjælp. Han hedder altså Jeppe. Hvis ikke. Det gør jeg altså også.